vi tage den igen? Stop. Så skal du lige kurere til op. Hvad skal jeg kurere den her? Fuck dig, mor. Ikke tæl højt. Jeg Bare klipper, tæl lavt. den er startet, jeg klipper det fra. Nå, bare stop. Jeg klipper det fra. Hey, du der. Du var din pung. Nej. Jo. Skal jeg teste dig? Og tage den fra dig? Jeg klipper det bare fra.